dags. Først og fremmest skal det siges, at det buddhistiske livshjul er en billedlig gengivelse af samsara, som betyder den endeløse cyklus. Denne cyklus den holder mennesket fanget i uvidenhed og lidelse. Og inderst i hjulet ses de 3 hovedårsager til, at mennesker er fanget i livshjulet. Disse er begær, vrede og uvidenhed, symboliseret ved henholdsvis en hane, en slange og en gris. Det ses, at de 3 dyr bider hinanden i halen. Dette symboliserer, at de 3 hovedårsager hører sammen. I den næst inderste cirkel ses den lyse og den mørke vej. Her vises væsener på vej mod en bedre genfødsel eller nedad mod en dårligere. Væsenerne i den mørke vej bliver tynget af dårlig karma, mens væsenerne i den lyse vej bliver tynget mod af god karma. Og i den næste ring, der vises de 6 genfødselsverdener. Og disse 6 verdener, det er henholdsvis der gudverden, så der er halvgudverden, menneskeverden, dyreverden, de sultne ånders verden og helvede. Gudverden, det er den bedste at blive genfødt i, selvom den også er underlagt loven om karma. Loven om karma, det vil så sige, at når man ligesom har opbrugt sin karma, så bliver man genfødt i en lavere verden. I halvgudverden, der lever man også godt, men disse bruger deres tid på at kæmpe mod sig selv og guderne i gudverden. Og så ligesom i gudverden, så opbruger de også deres karma. Menneskeverden er fuld af lidelse, men det er kun i menneskeverdenen, at man kan arbejde på at forbedre sin karma, og dermed opnå bedre genfødsel, eller blive helt opløst, så man kan opnå nirvana og blive befriet for alle genfødslerne. I dyrenes verden, der er alle underlagt begær for at æde eller parre sig, da ingen har en bevidsthed. Og i de sultne ånders verden, der lever væsener med tynde halse og tykke maver. De søger konstant føde og drikke, men hver gang de ser noget, forsvinder det, eller brænder dem hele vejen ned igennem halsen, hvilket blandt andet kan ses, de spyrer sådan noget ild ud igennem munden. Helvede, det er så den værste verden at blive genfødt i, og helvede, den kan være inddelt i yderligere 18 verdener. Man kan se, der er en masse forskellige billeder. Og her i helvede, der sidder dødsguden Yama, og han skal ikke forstås som en djævel, ligesom i kristendommen, der straffer mennesker, men han sidder derimod med et spejl, hvor man, hvis man er i helvede, kan sidde og se sin egen dårlige karma, og man kan derfor genleve alle de dårlige ting, man selv har gjort i sit liv. Og helvede, det kan føles som en evighed, men man er kun, til man har opbrugt sin dårlige karma. Og samtidig så kan de 6 verdener, genfødselsverdener, de kan også være sindstilstanden. Man kan for eksempel leve som en ubekymret gud, eller man kan også være en meget sulten væsen. Pointen er, at det kun er for menneskeverdenen, at man kan arbejde på at blive oplyst, frigjort og komme ud af det her livshjul, altså samsara. Og hvis vi så ser i den yderste ring, så er der 12 billeder. De 12 billeder, de symboliserer opståen i afhængighed af hinanden. Hvert billede er en årsag og fører videre til det næste. Hele livshjulet bliver holdt af Mara, og Mara er et symbol på det begær, der frister os til at hænge fast i livshjulet og modarbejde befrielsen. Og til højre ses så den oplyste befriede Buddha. Ja, der er sluppet ud af livshjulet. Ej, what?